overbevist om Nikodemus' skyld, men så længe han ikke vil tilstå, har vi intet andet valg end skammer. Når du ser på andre mennesker, så viser du dem alle de ting, som de skammer sig over. Du har en gave. Det er ikke nogen gave, at folk er bange for mig. Men det vil du først forstå, når du har lært, hvornår du skal bruge dine emner. Nikodemus blev fundet bevidstløs af druk med kniven i hånden og ofrenes blod på sine hænder. Og hvornår du ikke skal.